19-årige Daria Gregoreva her blev sendt væk fra opholdsstedet Bedre, hvor hun var anbragt. Hun mener selv, at hun blev sendt væk, fordi kommunen skulle spare. Altså, jeg har ikke andre end Bedre. Det er min familie. Hvordan vil du have det med, hvis jeg gik hjem og tog din familie fra? Danske kommuner lever ikke op til lovens krav i 83 ud af 100 sager om anbragte børn og unge. Og det, at kommunerne bryder loven over for de svage børn og unge, har et sigte: at spare penge, lyder det fra kritikerne. Der er ikke Gregoreva på besøg på det opholdssted, hun i dag fortsat kalder sit hjem. Det er alt, hvad en familie burde være. Jeg føler mig velkommen, jeg bliver altid anerkendt. Jeg accepterer mig for den, jeg er. På grund af drukkervold blev Daria fjernet fra sin familie som 14-årig. Hun er boet på Vederbo i 3 år, da kommunen sidste år valgte at fjerne hende fra stedet. Og det på trods af, at hun ikke selv ønskede at flytte, og hendes egen handlingsdag fastslog, at hun havde brug for at blive. Jeg følte mig svigtet igen, og det blev på ny igen. Altså, jeg begyndte sådan langsomt at miste tilliden igen, især til systemet. Daria Gregoreva, der i dag bor med en kæreste, er langt fra den første, der har oplevet, at en kommune vælger sig stort på handlingsdager for anbragte unge. Vi oplever en kraftig stigning i antallet af henvendelser fra medlemmerne om hjemtagelser af unge, hvor man ikke forstår, hvad der foregår, og hvorfor kommunen pludselig hjemtager nærmest uden varsel i nogle af sagerne. Vi ser i børns vilkår en stigende tendens til, at økonomien bliver vægt så meget tung, at man tænker simpelthen kroner og øre i mange tilfælde frem for at tænke på, hvad har det her barn eller den her unge brug for at hjælpe til. I en nylig undersøgelse kunne Ankestyrelsen konkludere, at kommunerne ikke havde overholdt loven i 83% af sagerne om hjemtagelse og flytning af anbragte børn og unge. Det handler typisk om, at handlingsplaner ikke er blevet fulgt. I Dajas sag var det Aarhus Kommune, som stod bag beslutningen. Her fastholder man, at loven er blevet overholdt. Vi kunne se en pige, som både var i god gang i skolearbejdet, vi kunne se en pige, som havde gode sociale relationer, og vi kunne se, at hun nu var i stand til at klare sig selv efter vores vurdering. Men landets kommuner har været så ivrige efter at leve op til den økonomiske aftale med regeringen, at de har sparet langt flere penge end nødvendigt. I går fortalte vi her i TV-avisen, at kommunerne har sparet mere end 5 milliarder ud over det budgetterede sidste år, og Aarhus Kommunes socialchef medgiver, at økonomien også spiller en rolle i denne type sager. Men det er også sådan, at vi bliver nødt til at kigge på den samme økonomiske ramme, vi har på vores anbringelsesområde, og der må vi så sørge for, at vi på bedst mulig vis kan give bedst mulig hjælp til flest muligt. Uanset hvad, så er der, at Gregoreva er ked af, at hun ikke fik lov til at blive længere på Vederbo. Jeg har ikke andre end Vederbo. Det er min familie. Hvordan vil du have det med, hvis jeg gik hjem og tog din familie fra? 12.500 danske børn og unge er lige nu anbragt uden for hjemmet, og det anslås at koste samfundet 12,5 milliarder kroner årligt.